Gentlemen, please start up your engine. Let's hear you rumble. Så er det søndag, 11. august 2019. Kærgård Speedway Arena, 1. division 500cc imellem tre klubber. Hjemmehold Grindsted kører i rød og blå hjelm. Fjeldsted i hvid og gul. Holsted i grøn og sort. Og som det kan ses på banen, er det Grindsted, der kører imod Fjeldsted. Og der er følgende kører til stede på banen. Første heat, rød Patrick Hansen, blå Lasse Frederiksen, hvid Jason Jørgensen og gul Benjamin Basso. Og det er Patrick Hansen, Lasse Frederiksen imod Jason Jørgensen og Benjamin Basso, henholdsvis Grindsted og Fjeldsted. Og som det kan ses, er det Jason, der er lagt sig i front, og han har så Benjamin med på anden pladsen, og så ligger Patrick Hansen i rød på tredje pladsen, og Lasse Frederiksen i blå på fjerde pladsen. Og det blev en fin heatsejr til Fjeldsted. Heat nummer 2. Rød Nick Agertoft, blå Morten Pimenbrink, grøn Tim Sørensen og sort Markus Birkemose. Og det er jo i det her heat Grindsted imod Holsted. Og som det kan ses i øjeblikket, der er det i rød Nick Agertoft, der er indtaget førstepladsen. Og så ligger på andenpladsen grøn Tim Sørensen og tredjeplads sort Markus Birkemose. Og så ligger blå Morten Pimenbrink på fjerdepladsen. Og det er jo lidt uvant med de her meget forskellige hjelmfarver, men det er nødvendigt, når der er tre klubber, der kører imod hinanden. Og så må vi se, om jeg altid formår at skille de her hjelmfarver ad. Men som det ser ud i øjeblikket, der er det fortsat Nick Agertoft, der på Grindsteds vegne ligger på førstepladsen. Men han er skabt for fuldt af Tim Sørensen på andenpladsen, og sort Markus Birkemusen på tredjepladsen, og så blå Morten Pimenbrink på fjerdepladsen. Men det blev en sikker heatsejr til Grindsted. Heat nummer 3. Hvid Lind Møg, gul Andreas K. Jensen og grøn Sebastian Mortensen og sort Braden McKinney. Og der er det grøn Sebastian Mortensen, der er kommet bedst på start. Og han har følge af sort Braden McKinney. Og det er klart, det er jo... det vil sige, det har Sebastian Mortensen ikke i øjeblikket. Der er nemlig sket det er gul Andreas K. eller undskyld hvid Glenn Møg er kommet op på andenpladsen, og så ligger sort Braden McKinney på tredjepladsen, mens nu er der så sket det, altså stillingen er i øjeblikket den, at grøn Sebastian Mortensen, han var på førstepladsen, og så kom Braden McKinney i sort på andenpladsen. Tredjeplads, gul Andreas K. Jensen, og fjerdeplads, Glenn Møg. Og det blev således en 5-1'er til Holsted. Heat nummer 4. I må lige bagover med de der hjelmfarver. De forvirrer mig altså noget. Heat nummer 4. Rød Lasse Frederiksen, blå Claus Steinbergs, hvid Benjamin Basso og gul Frederik Christiansen. Og der er det rød Lasse Frederiksen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Benjamin Basso på andenpladsen. Og blå Claus Steinbergs på tredjepladsen og gul Frederik Christiansen på fjerdepladsen. Jeg har det problem, at jeg sidder jo og læser et håndskrevet manuskript, som Bente har lavet til mig. Og imens jeg læser det der håndskrevne manuskript, der kan der jo nå at ske adskillige forandringer i stillingen på banen. Og det kan så godt være, at jeg kommer til at sige noget forkert undervejs. Det må I altså tilgive mig. Men det blev en sikker heatsejr her i heat nummer 4 til Lasse Frederiksen i rød. Anden plads hvid Benjamin Basso og tredje plads blå Claus Kleinbergs og gul Frederik Christiansen på fjerdepladsen. Heat nummer 5. Rød Nick Agertoft, blå Patrick Hansen
Grøn, Kevin Juul Petersen og Sort, Sebastian Mortensen. Og der er det Nigeria Toft i rød og blå, Patrick Hansen, der har indtaget førstepladsen. Og der ligger de på Grindsteds vegne i en såkaldt 5 meter. Og så har de skubbet grøn, Kevin Juul Petersen og Sort, Sebastian Mortensen ned på henholdsvis på Sebastian Mortensen 3. pladsen og Kevin Juul Petersen på 4. pladsen. Men det er de to Grindsted-kører, Nick Agertoft og Patrick Hansen, der ligger på henholdsvis rød, Nick Agertoft på førstepladsen og Patrick Hansen på andenpladsen. Og det er en såkaldt 5 meter, så den giver jo altså 5 point til Grindsteds favører. Mens de to Holsted-kører, de får kun 1 point. Og så sker der det ved afslutningen af heat nummer 5, der er der faktisk 3 kører, der kører sammen. Og det så vældig voldsomt ud, da det skete. Jeg fik det ikke filmet, men jeg så det ud i øjenkrogen. Altså, matchen var, eller heatet var som sådan en slut, men af en eller anden mærkværdig grund, så ramler de altså sammen. Og til synlædende var der da heldigvis ikke sket noget alvorligt. Jeg er helt sikker på, at Grøn havde dog slået sig, nemlig Kevin Juul Petersen. Men de kom på højkant igen, og matchen den fortsatte. Men det så drabent ud af 3 kører på en gang. Så har vi her heat nummer 6. Der har vi hvid Glenn Møg, gul Jason Jørgensen, grøn Markus Birkemose og sort Braden McGinney. Og der er det gul Jason Jørgensen, der har indtaget førstepladsen på Fjeldstedsvejene. Og så ligger på andenpladsen grøn Markus Birkemose, på andenpladsen og tredjepladsen hvid Glenn Møg og sort Braden McGinney på fjerdepladsen. Men det blev en sikker heatsejr her i gul til Jason Jørgensen på Fjeldstedets vegne. Anden plads Markus Birkemose, 3. plads Glenn Møg og sort Braden McGinney på 4. pladsen. Heat nummer 7. Rød Claus Heinberg, blå Morten Hildenbrink, hvid Andreas K. Jensen og gul Frederik Christiansen. Og der sker det, at Claus Heinberg han udgår af heatet. I øjeblikket, der er det hvid Andreas K. Jensen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Morten Hildenbrink på anden pladsen og gul Frederik Christiansen på tredje pladsen. Mens rød Claus Steinberg er udgået. Han står dernede i rød hjelm. Men det er stadigvæk Andreas K. Jensen, der ligger på første pladsen. Og så ligger blå Morten Pilenbring stadigvæk på anden pladsen, og gul Frederik Christiansen på tredje pladsen. Og det var den stilling, der var gældende. Heatsejr til Fjeldsted. Heat nummer 8. Rød Lasse Frederiksen, blå Patrick Hansen, grøn Braden McGinney og sort Tim Sørensen. Og der sker det, at rød styrter. Og så bliver der etableret en omstart, og der deltager alle 4 kører. Og det er jo stadigvæk altså rød Lasse Frederiksen og blå Patrick Hansen og grøn Braden McGinney og sort Tim Sørensen. Og der har de to Grindsted-kører Lasse Frederiksen og Patrick Hansen i henholdsvis rød og blå hjelm lagt sig i en 5 meter. Og så ligger grøn Braden McGinney på tredje pladsen og Tim Sørensen i sort på fjerde pladsen. Mens de to Grindsted-kører, de har indtaget en flot første og anden plads. Og det er klart, kommer de hjem på målstregen med den position, ja, så henter de 5 point til Grindsted. Og det tæller jo hurtigt op med sådan 5 point i pointboksen. Og jeg kan kun, som jeg har sagt tidligere, på det dybeste beklage, at der ikke er flere, der kommer ud og ser de her fantastiske speedway-heat.
Først og fremmest er der ganske gratis adgang, og samtidig så er der jo altså virkelig underholdning af mange af de der unge kører, der deltager i ligaløbene for de forskellige klubber. Fantastisk speedway, man nogle gange kan se herude. Men det blev en sikker hitsejr til de to Grindsted-kører, Rød Lasse Frederiksen og Blå Patrick Hansen. Heat nummer 9. Hvid Andreas K. Jensen, gul Jason Jørgensen, grøn Kevin Juel Petersen og sort Markus Birkemose. Og der er det igen gul Jason Jørgensen, der har indtaget førstepladsen. Men han er skarpt forfulgt af sort Markus Birkemose. Og så ligger hvid Andreas K. Jensen på tredjepladsen og grøn Kevin Juel Petersen på fjerdepladsen. Men jeg skal sandelig lige love for, at der er gang i stemplet hos både Jason Jørgensen og Markus Birkemose. Prøv lige at tænke jer, hvor stærkt det der lille stempel det farer op og ned i cylinderne, og prøv at forestille jer krumtappen, hvor meget den arbejder. Det er helt fantastisk, så mange omdrejninger de der speedway-motorer, de kan klare. Og det kan man jo altså afspejle i optrækket, når de starter. Det er jo enormt sådan et træk, der er på dem. Og de der speedway-kører, de skal virkelig have nogle armkræfter, der vil noget. For hvis ikke de har det, og så også de skuldrene, så kan de slet ikke holde sådan en speedway-maskine på banen. Men det blev her hit nummer 9, en sikker hitsejr til Jason Jørgensen i gul. Og så har vi her hit nummer 10. Rød Nigatoff, blå Claus Kleinberg, hvid Benjamin Bass og gul Glenn Møg. Og der sker det, at rød kører i snoren, og så bliver der etableret en omstart, og der får rød så den straf, at vedkommende skal starte fra 20 meter pletten. Og det var i det her tilfælde Nigatoff. Og så sker der yderligere det, at blå Claus Kleinbergs han udgår af hitet på et tidspunkt. Men som det kan ses i øjeblikket, der er det hvid Benjamin Basso, der har indtaget førstepladsen. Og så har han følge af gul Glenn Møg på andenpladsen. Og det er jo klart, det er jo en fantastisk position for de to fjeldstedkører, fordi de ligger jo så placeret der til en såkaldt 5-points sejr, hvis de kommer over målstregen. Og det er jo i hvert fald noget, der virkelig, virkelig hurtigt tæller op, hvis en klubs kører, de kan lave adskillige af de her såkaldte eftertragtede 5-meter. Men det går jo lidt på skift imellem de forskellige, og det er jo meget retfærdigt, at det går på den måde. Tænk som til nu, hvor de samme, der hele tiden præsterede det fantastiske kunststykke at lave de der 5-meter. Men det blev en flot hissejr til de to fjeldstedkører, Benjamin Basso i hvid og Glenn Møg i gul. Hit nummer 11. Rød Morten Piebenbrink, blå Lasse Frederiksen, grøn Sebastian Mortensen og sort Kim Sørensen. Og der er det i blå Lasse Frederiksen, der har indtaget førstepladsen, men han er skarpt forfulgt af Kim Sørensen, og faktisk er Kim Sørensen i sort op og næsten forbi Lasse Frederiksen. Men det lærer som om, at hver gang så lykkes det faktisk Lasse Frederiksen at opretholde den der førsteplads på Grindsteds vegne, selvom Kim Sørensen hele tiden under ham hit i nakken i et forsøg på at overliste ham og tage den der førsteplads fra ham, så lykkes det stadigvæk Lasse Frederiksen at holde positionen. Og desværre, Tim Sørensen han var altså så nøjes fortsat med andenpladsen. Men det er godt kæmpet, det må jeg sige. Og det er også godt fejlet af Lasse Frederiksen, at han fortsat formår at holde Tim Sørensen for fadet. Så det blev en fin hissejr til Lasse Frederiksen i blå, andenplads Tim Sørensen, tredjeplads grøn Sebastian Mortensen og rød Morten Piebenbrink på fjerdepladsen. Og så hopper vi her til hit nummer 12, hvid Frederik Christiansen, gul Andreas K. Jensen, grøn Braden McKinney og sort Kevin Juel Petersen. Og der har jeg så stående her, at grøn Braden McKinney udgår af hitet. Det er han ikke på indeværende tidspunkt. Han ligger faktisk på førstepladsen. Og så ligger på andenpladsen altså lige her og lige nu, der er det gul Andreas K. Jensen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger på andenpladsen sort Kevin Juel Petersen. Og der er blå kører derovre, som udgik
af Hidis. Og det blev en sikker hilsejr til gul Andreas K. Jensen på Holsteds vegne. Og så har vi hit nummer 13. Og der har vi rød Patrick Hansen, blå Morten Pimebring, hvid Jason Jørgensen og gul Glenn Møg. Og der sker det, at Patrick Hansen i rød, han når ikke frem til start, så han kommer ikke til at køre her i hit nummer 13. Det er i øjeblikket gul Glenn Møg, der har indtaget førstepladsen på Holsteds vegne. Og så ligger i hvid Jason Jørgensen på andenpladsen og blå Morten Pimebring på tredjepladsen. Og det vil sige, at det er stadigvæk Glenn Møg i gul, der ligger på førstepladsen. Og så ligger hvid Jason Jørgensen på andenpladsen og tredjeplads Morten Pimebring. Og det blev en sikker hitsejr til Glenn Møg i hit nummer 13. Hit nummer 14. Rød Claus Kleinberg, blå Dick Agertoft, grøn Markus Birkemose og sort Kevin Juhl Petersen. Og der er det blå Dick Agertoft, der har indtaget førstepladsen på Grindsteds vegne. Og så ligger i grøn Markus Birkemose på andenpladsen og sort Kevin Juhl Petersen på tredjepladsen, mens rød Claus Kleinbergs ligger på fjerdepladsen. Det er den stilling, der er gældende i øjeblikket i hit nummer 14. Og hvis jeg kommer til at sige noget forkert, så må I altså, som jeg sagde tidligere, så må I tilgive mig. For jeg råder lidt rundt i de der hjelmfarver. Men det blev her i hit nummer 14 en sikker hitsejr til blå Nick Agertoft. Anden plads Marcus Birkemose, tredje plads Kevin Juhl Petersen og fjerde plads Claus Kleinberg. Hit nummer 15. Hvid Frederik Christiansen, gul Benjamin Basso, grøn Sebastian Mortensen og sort Tim Sørensen. Og der er det gul Benjamin Basso, der har indtaget førstepladsen. Men han er skarpt forfulgt af Tim Sørensen i sort, der kører, altså Tim Sørensen kører for Holsted, og Benjamin Basso kører for Fjeldsted. Og det er stadigvæk gul Benjamin Basso, der ligger på førstepladsen. Og så ligger Tim Sørensen på andenpladsen, og grøn Sebastian Mortensen på tredjepladsen, og hvid Frederik Christiansen på fjerdepladsen. Og det blev en sikker hitsejr til Benjamin Basso her i hit nummer 15. Og så skal vi lige have den sidste kører i mål. Han kommer her. Og så har vi her hit nummer 16. Der sker der det, at rød kører i snoren, og så bliver heatet stoppet, og der bliver etableret en omstart, og der skal rød så starte for 20 meter pletten. Og det er rød Lasse Frederiksen, blå Patrick Hansen, grøn Sebastian Mortensen og sort Kevin Juhl Petersen. Der sker det for Sebastian Mortensen, at han styrter og udgår af heatet. Men det er, som det kan ses, i øjeblikket blå Patrick Hansen, der på Grindsteds vegne, har indtaget førstepladsen. Og det var her, at Sebastian Mortensen styrtede. Og så ligger i sort Kevin Juhl Petersen på andenpladsen, og rød Lasse Frederiksen på tredjepladsen. Det er den stilling, der er gennem i øjeblikket. Og det er stadigvæk blå Patrick Hansen, der har førstepladsen, og det er stadigvæk Kevin Juhl Petersen i sort, der ligger på andenpladsen, og tredjeplads rød, Lasse Frederiksen. Det var den stilling, der var gældende, da kørende kørte over målstregen i heat nummer 16. Heat nummer 17. Hvid Andreas K. Jensen, gul Glenn Møg, grøn Markus Birkemose og sort Tim Sørensen. Og så sker der det for Andreas K. Jensen, at han styrter og ligger her på banen.
Og så bliver der etableret en omstart. Og der er alle med i omstarten. Det er så den, der starter her. Og det er stadigvæk i hvid Andreas K. Jensen, og gul Glenn Møg, og grønt Markus Birkemose og sort Tyser. Og der er det gul Glenn Møg, der har indtaget førstepladsen. Han kommer fra Norge og bor helt op omkring Stavanger. Og det vil sige, at han har først en køretur fra Stavanger-området og så ned til Kristiansand. Og så har han sejlturen over til Hirsland, og så skal han køre til Hirsland, og så får han eksempel her ned til Kærgårds Midtvej Arena. Og når så matchen den er færdig, ja, så er det den modsatte tur, og det samme gælder for Lasse Frederiksen. Han er også fra Norge, og de bor i øvrigt inden for det samme område, der er vel ja, skønsmæssigt omkring 20-25 km, noget der omkring, hvor de bor, op omkring Stavanger-området. Og de har bestemt en ordentlig transport for at komme herned og køre, og så køre hjem igen. På et tidspunkt, der talte jeg med Mathias Pollestads far, og han fortalte mig, at sådan en weekendtur til Danmark, hvor Mathias Pollestad er hernede i Danmark og kører, den koster 10.000 retur, altså frem og tilbage for familien, for det er rigtig, rigtig dyrt for den at rejse. Men det blev her i hit nummer 17, en sikker hitsejr til Glenn Møg, anden plads Markus Birkemose, tredje plads Andreas K. Jensen, og så Kim Sørensen på fjernpladsen. Heat nummer 18, det er det sidste heat. Rød Morten Pimmebring, blå Nick Agertoft, hvid Benjamin Basso og gul Frederik Christiansen. Og der er det blå Nick Agertoft, der på Grænsteds vegne har indtaget førstepladsen. Og så ligger på anden pladsen gul Frederik Christiansen på Fjeldstedets vegne. Og tredje plads hvid Benjamin Basso på tredje pladsen også på Fjeldstedets vegne. Og så lige rød Morten Pimmebring på fjerdepladsen. Det er den stemme, der er gældende i øjeblikket. Men Nick Agertoft i blå, han ligger til en sikker hitsejr på Grænsteds vegne. Det vil således slutningen på denne her 500cc-mats i første division. Og så har vi lige kørt et baghjul. Fantastisk. Det var rigtig, rigtig flot. Det glæder mig overordentligt meget, kære gutter, når I gør det der. Det må I gerne gøre hver eneste gang, der er mulighed for det. Tusind tak. Og ja, Madsen den sluttede på følgende vis. Fjeldsted 44 point, Grindsted 35 point og Holsted 29 point. Og med disse ord, der vil jeg gerne sige alle sammen rigtig, rigtig mange tak, fordi I kigger på vores film. Og så vil jeg ønske alle sammen en fortsat godt eftersommer og rigtig, rigtig hjertelig på gensyn. Mange herlige hilsner fra Bente og Torfinn Rosenberg i Skjern.